på, hvis du vinder. Nej! Jeg bliver for aggressiv. Gå lidt tilbage, Alexander. Gå lidt tilbage. Jeg vil gerne over den sidste. Er det så tredje gang nu? Ja. Ja, men du får den. Så angriber du fra siden af. Gå til. Yes. Ja. Godt pille. Godt pille. Godt, vi skifter lige, så I den, der stod på den her træstamme, tager den derovre. Jeg vil have en anden til, fordi der er lidt længere ned, så der ikke er lidt sketch. Jeg vil gerne gå hjem også. Ja. Så var det skjort. Det er så fint. Så skifter vi. Elbrønd. Det sidder vi der. Ja. Næste. Rasmus, du går lidt tilbage og starter fra starten af. Ja. Du står det. Ja, fint. Næste.